Vi er fra Sønderjyllands Rephold, og vi vil lære jer Royal Run Dansen 2023. Dansen starter med en intro på 4x8 takter. Her træder vi frem på venstre, frem på højre, tilbage på venstre og tilbage på højre. Og det kommer 4 gange. Nu? Når man har lavet introen, så starter verset. Og her går man frem, mens man tager armene op på er du med. Så tager man armene ned på komme fra start. Så står man her lidt. Flyver, så drejer man rundt og siger, vi flyver rundt i majestætisk klap op på fart. Det næste begynder med, at vi står og plukker æbler. Og det gør vi 4 gange. Og efter det, så tager vi hænderne op og laver jazz hands. Og så laver vi bølgen 4 gange. Omkvædet, det hedder, at vi starter med at løbe på stedet, så vi siger 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så går vi ud til højre, mens vi tager armene op. Derefter så vugger vi fra side til side. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Indtil de siger, at du er en konge inden i. Efter vi har lavet omkvædet for første gang, så skal vi lave freestyle, hvor vi bare skal finde den fedeste musik. Lifting energy.